Ja, super. Ali Kadir. Skal du ikke springe en bombe, vel? Bestemme spor. Du er alt for uerfaren, du er kun et lille barn. Men når jeg skal løse ligninger og bøje tyske ord, skal jeg pludselig til at vise, jeg er stor. Vi er ikke rigtig voksne, vi er ikke rigtig børn. Vi er fået over hverken enten eller. Vi er for unge til at elske og for gamle til at slås. Der er ingen, der har rigtig brug for os. En mand nedkøber. Når jeg vil sige min mening, gør jeg altid disse ord. Du er alt for uerfaren, du er kun et lille barn. Men hvis jeg så har problemer og har brug for far og mor, siger de taler sammen, viser du er stor. Vi er ikke rigtig voksne, vi er ikke rigtig børn. Vi er fået over hverken enten eller. Vi er for unge til at elske og for gamle til at slås. Der er ingen, der har rigtig brug for os. Vi er ikke rigtig voksne, vi er ikke Nej. rigtig børn. Vi er fået Jamen, så er det jo selvforsvar, det her. Ja, det. Hjælp! Jeg tror, de er så på hjælp.